Halløjse, Franks. Hejse. Okay, Okay, så. Halløjse, Franks. Velkommen til Oda Studios her. Og i dag, der kan jeg nok se, at der ligger 8 forskellige, altså nogle klamme, fede faggots. Det er nogle af dem, der er det. Bean Boozled Jelly Beans. Okay. Dare to compare. Og det her det er meget vigtigt, fordi altså, I kender dem nok. Contains weird and wild flavors. Okay, så står det her. Alle, altså naturlige og ikke tilsat, altså der er sådan ikke tilsat bræk og sådan noget i tingene. Så det er meget heldigt. Så det er ikke så bræk, det er ikke bræk. Nej, heldigvis. Så det ikke er lavet bræk. Okay. Tandpasta eller... Ja, de er jo ikke, der er ikke nogen af dem, der er sådan slemme. Så vi gør sådan der. De her... Altså, det smager faktisk ret godt. Rådne æg? Nej, det er den der rådne æg. Det her, det er baby wipes og coconut. Altså baby vaskeklud, eller hvad man nu kalder det. Ja. Altså bussemand eller saftig pære, vomit, altså bræk eller fersken. Og hvad er det der? Det er en tutti frutti eller... Stinkende sokker. Stinkende sokker, lugte sokker. Jeg vil bare have tutti frutti. Jeg elsker tutti frutti, seriøst. Okay. Det er min yndlings. Rock, paper, scissors. Okay. Vi siger bare sten, papir. Okay. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nej, shit, mand. Okay, så skal du vælge en af dem. Altså, det er ikke godt. Altså, det var sådan en YOLO. Hvad er det? Tandpasta. Ja, altså, den er god. Og jeg ringer. What? Den er blåbær, det smager magt. Der render en lille dreng rundt her. Og lige det her, det tandpasta. Nej. Den er god, ikke? Den er okay. Altså, der er jo nogle af dem. Det kan være, der er nogle af dem, der er begge to, fordi du havde en masse. Altså, der er stadigvæk. Okay, så det er helt tilfældigt. Nogle af dem er måske begge to slemme, og nogle af dem er måske begge to gode og sådan noget. Okay, jeg er klar. Og hvad er det der? Det er lime eller græs. Lårklippings nyslågræs. Er det nyslågræs? Okay. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Ej, men du vinder altid med den der. Okay, YOLO. Please for græs. Lime. Nej. Please også for lime. Eller hvad? Ej, det smager godt nok ikke også. Altså, min var lime, men det var lidt sjovt lime. Okay, Jeg spiller den ikke ud. Jeg gør det ikke. Okay, jeg er altså, taberen, det er den, som spiller flest ud. Okay. Hvor var det svært for noget. Okay, det er fint nok. Okay. Jeg sidder fast på min tæve. Hvad sker der? Ej, nej. Hele falder af. Okay. Fedt, mand. Du rykker måske indenfor, men det ser vi til. Ja. Okay. Shit, du har godt nok. Okay, er klar igen? Det er enten... Nej, men helt ærligt seriøst. Kan du ikke lægge den der ovenpå? Jo, okay, altså vi kører bare. Okay, hvad det der, det er enten... Baby wipes, altså babyklude, de der fugtige nogen, eller kokosnød. Okay. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Nej, hvad sker der? Det vil altid. Altså i hvert fald... Jeg var godt på. Shit. Den er faktisk god. Nej, god. Altså, jeg har ikke haft nogen dårlige nu. Altså, jo, tandpasta, men jeg er stadig god. Det er lort. Kom nu ind i kameraet. Jeg har ikke fået den ud. Okay, jeg kan godt. Ja, altså, jeg har kun fået én dårlig, og det er tandpasta, men det går ikke. Det er fordi, at jeg er heldig i dag, synes jeg. Altså, jeg synes faktisk, at jeg føler mig heldig i dag. Shit, er det min pose, eller er det din? Det er det min. Okay. Shit, jeg havde så meget, du kan stoppe. Okay, igen. Hvad er det der? Det er eller stinkesokker. Okay. Hvorfor sagde jeg ja til det her? Okay, sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Jeg vinder altid. Hvordan vinder du? Okay, den her er ikke godt, den er faktisk lidt bange for. Pis.
Jeg får Tutti Frutti. Nej. Kom nu, please, være Tutti Frutti. Please, også være Tutti Frutti. Jeg kan ikke dufte en skid. Yes, det er Tutti Frutti. Min yndlingssmag. Okay, bræk. Eller fersk. Er du klar? Okay, heroppe nu. Okay. Det skal lige sige, at jeg har prøvet at smage med bræk før. Har jeg ikke nu. Men det... De der Harry Potter bønner. Ja, sådan Harry. Det er sådan... Okay, jeg skal lige suge den her færdig. Jeg skal lige have det rundt i hele munden, den der smag der. Tutti Frutti. Okay. Okay, heroppe. Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Sådan, mand! Nej. Jeg gider bare ikke vælge. Okay, jeg skal gøre det. Kan det brække? Ja, hvis jeg får bræk, så spiller den ud det samme. Okay. Clementin. Clementin hedder fersken. Ja, fersken. Fersken smager godt. Jeg elsker fersken. Okay, YOLO. Jeg elsker fersken. Fersken. Kæft, karma. Karma. Nå. Okay. Hvad er det? Bussemænd eller saftenkager? Det er ikke bussemænd. Det er jeg har spist bussemænd. Jeg var lille selvfølgelig. Ja. Jeg er ikke færdig. Fersken. Ej, jeg sidder fast i mine tænder. Fersken. Jeg skal spytte ud. Du må heller ikke spytte. Jeg vinder. Okay. Altså, Johnny. Okay. Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Free shit. Please, vær saftig pære. Altså, det er i hvert fald ikke en pære. Det er det her i hvert fald. Det smitter nu. Nej, den røg ud. Nej, jeg vil ikke point. Det smagte lort. Okay, jeg fører også. Ej. Jeg gider ikke her. Ej, jeg gider ikke det. Jeg spyttede der så også ud. Det er bare for klamt. Okay, så er vi begge to et. Okay, 1-1. Okay. Altså, jeg skal have vand bagefter. Og Det bliver bare siddende i ens mund. Okay, jeg har fået chokoladepudding før. Okay, klar? Jeg prøver at forestille mig, hvordan chokoladepudding ser ud. Er det sådan lys på den her måde, eller er det sådan mørk på den her måde? Okay. Okay. Er klar? Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Sten, saks, papir nu! Shit. Nej, og den er en anden farve end den her. Jeg Jeg har ikke engang fået 100 med endnu. Okay, men jeg må godt bide et lille stykke af den. Nej, helt i munden. Johnny, hvad er der? Han har givet den ovenpå. Han har fået hundemad på dåse. 2 point. Jeg har aldrig nogensinde endnu fået hundemad på dåse. Velkommen her. Shit, mand. Altså. Du sidder og spytter i græsset. Det er vores græsplæne. Okay, vi er nødt til. Lad os bare tage den sidste. Nej, det er det rådne æg. Altså, den er endnu dårligere, siger jeg bare. Har du smagt? Ja, du har smagt. Men altså, uanset hvad, ikke også? Det er ikke begge to lort. Hvad så? Hvorfor? Smørpopcorn, er det ikke godt? Jo, men altså, det smager lort. Okay. 2 point til mig, 1 point til ham, og det står der også her og der. Hvor skal han smage for?
Okay, kom. Okay, hurtigt. 3, 2, 1. Nej. Sten, saks, papir, nu. Jeg er ligeglad. Ja, okay. Okay. Altså, jeg kan pludselig bare sige, at bare have brækpose klar. Jeg får små på kom.